fandme også lang tid, før bilen bryder, hva'? Ja, det er langt ude, at der kommer noget. Så gik han med os ud, så på alle de der små øer, der er, når der er lavvandet, så ligger han på dem. Ja, sorry. Det er bare ikke okay. Ej, det er kun mig, der ikke har stol med. Hvor fanden? Jeg har min stangholder stol med. Det er faktisk bassen. Så den kan ikke nå helt op. Ej, lige præcis, du må sidde lidt bag i. Pocheret. Ja, jeg vil godt have pocheret æg. Det er faktisk noget meget fint kød. Vil du nogen, der skal have pølse der? Så kan vi bare skære dem over. Yep. Holder. Ja, det er da perfekt. Det er helt perfekt. I kan også ligge og sove herinde i hvert fald. Hvem er det også, der har sagt, at der er fisk i Isfjorden? Det ved jeg ikke. Man har altid sagt, at der er flere. Der burde være flere i Roskilde. Det er der også. Skruer det rimelig godt, det der? Hvad synes du? Der er ikke lyder under loftet. Man kan bare sige, de skøjter. De skøjter bare hen over på sendingen, mand. Ja, de er rimelig tæt på. Det er lige som det skal være. Kæft, det er hyggeligt det her, drenge, mand. Det ser meget godt ud, det er bare står ud. Så er der kaffe her. Sådan. Hvor er kaffen her? Så er der kaffe til drengene. Men er du på? Jeg kører kraft af mig. Jeg ligger i bilen, tror jeg. Jo. Skal det gemmes det her? Nogen der skal have noget masse bord med, så jeg skal bare smide det i. Så prøv at du på bordet, så vi får noget sød. Skal du have mere te, Tim? Ja, Tim. Jeg vil godt have te. Te, Tim. Jeg har fået der vand til kaffe og te. Er der forskel på kaffe og te?